skjul her. Så i dag skal vi lave 2 renteopgaver, som vil opstå højst sandsynligt i en skriftlig eksamen på HF. En med en bank, der tilbyder en årlig rente på en rentekonto, og en tante, der indsætter 20.000 på den her rentekonto som gave til sin nevø Simon, eftersom det er hendes yndlingsnevø, og de andre er træls. Og vi vil gerne bestemme beløbet på rentekontoen efter 6 år. Den form, man skal bruge, det er den klassiske rente. Den her, bum, hvor vi tager de 20.000, og så ganger med 1 plus den her rente. Eftersom renten står der i procent, altså per 100, så skal vi plusse med 0,023. Og her vil vi gerne i n, hvor n er jo de her antal år eller antal terminer, der har vi 6 år. Så skulle vi gerne have på kontoen, at der står det her beløb. Man kan se, man kan blive, altså nevøen, eller Simon, han bliver jo ikke rig lige frem over det. Så vil vi gerne se, hvor mange år går der, før beløbet over de her 23.000. Det er jo der, hvor det så bliver lidt mere kringlet. Der er 2 måder, man ligesom kan løse det. Den dovne måde, hvis man må det, det er jo så at sige, vi vil gerne have 23.000 lige med, og så går vi bare op og kopierer det her. Og så i stedet for der står 6-tal heroppe, så sætter vi x, og så sætter vi komma x, og så ser vi det 6 år og 14. Ja, det er jo så ikke 14. 6 år og så en lille slat. Det er der, hvor man så skal lige finde ud af, okay, komma 14, det skal du så regne om til måneder, hvor en er det hele. Og det skal man lige argumentere for i selve opgaven. Men jeg regner det samtidig, som jeg beskriver det. Så, men det er så lang tid. Det var mange år. Det er 6 år, og så er det, skal vi så lige have lavet om, og 14. What is that? Hvis vi deler et år på 4, 1 år og 4 måneder, må det gerne være tæt på. Lidt under, fordi det er 0,6, så det er ikke 0,15. Okay, så Sure Simone indsætter et beløb på en konto til en fast årlig rente på 1,5%. Ja, hun er jo også sur, så hun går ikke efter, hun er ikke high roller. Og efter 12 år står der 23.325 kroner og 64 øre på kontoen. Hvor stort beløb indsatte Sure Simone på kontoen så? Igen, så kan vi gøre det samme her. Nogenlunde, hvis vi er doven, vi har så det her beløb, der er her. Det skal vi lige skrive omformulere. 325,64. Så det er ikke det her. 64. Så skal vi fjerne det her til x. Nu er det der, vi ikke ved. Og så ved vi jo. Og skal vi lige modificere det her også. Så det er 1,5 her. Og heroppe ved vi, der skal være 12. Og whoopsie. Hun har indsat 19.905 kroner. Og det er egentlig sådan, du vil regne sådan nogle opgaver ud. Hvis det er, at du vil gå efter, at man skal regne det her i hånden, og ikke bruge lommeregner, så vil du kunne tage og isolere n herover. For eksempel den her hernede over, så kan du, dividere. Så skal vi tage k, det beløb hun har herover. Så skal vi for eksempel, hvis man skulle gøre det sådan, skulle det gerne give, okay, vi prøver lige. 2, 5, 60 over, så skal vi 1 plus 0,015 opløftet i 12. Fordi det, hvis vi rykker den her del ved at dividere det på begge sider, så skulle det her gerne stå alene, og dermed vil vi få K0, og det er det rigtige.
så formlen vil sidde sådan en k over 1 plus r opgivet til ende er lige med k0. Det kan I også slå op i jeres bog, men hvor hun er på nettet. Det her det begynder at være lidt nede og nede. Så ærligt. Det vil jeg selv slå op før man vil gøre det. Men det er i hvert fald også en måned, hvis man er doven. Og ja, det. Så kan man sige her. Så, okay. Så nu har vi en ny opgave, som igen er den her rente koncept opgave idé. Det er, Lærke har indsat 25.000 på en konto med en fast årlig rente, som er procentvis. Efter 11 år med den rente, så står der 28.465 kroner på kontoen, udregnet den årlige rente. Hvis man lige går ind og kigger, så at finde renten, så tager vi den der renteformen, hvor vi har slut, hvor mange penge der står på kontoen, start, 1 plus rente, og så antal år. Den kan vi tage ved at dividere med K0 på begge sider. Så fjerner vi det heroverfra, så kommer det til at se sådan her ud. De bytter lige sider rundt det, derfor det bliver lidt forvirret. De vil gerne have æret skal være hernede. Og så bagefter, så tager de og rykker n over til at få 1 over minus 1. Og til slut, det er derfor der kommer en minus 1, de trækker en minus 1 fra over på den her side. Så derfor har du kun r på den venstre side. Så hvis vi bruger det, at vi kan sige 28.465 over 25.000. Vi laver lige en parentes for lige. 1 over 11 år minus 1. Okay, det var et mærkeligt udtryk. Så har vi fået et udtryk, vi ikke rigtig kan bruge til noget. Vores lærer vil nok ikke være glad. Så kan vi trykke approximate, 5 cifre. Og så vil den renten være 1. Det her det er 0,01. Og de snakker om her i, det skal være en procentvise rente. Så vil jeg forvente, at de så lige vil have, at vi skal tage den her, og så gange med 100, for at få det lavet om til procent. Det der, det var den renten. Og det vil være 1,19%. Som er det, vi ligesom har fundet her. Så har vi Simon Juhl, han indtager 150.000 på en konto til en fast årlig rente på 4%. Hvor mange penge har han efter 12 år på kontoen? Det er lidt det klassiske. Vi tager lige og lukker den. Det er bare mest af alt mit Mabel. Jeg ikke tillader mig at lave de her afro-window. Så jeg kopierer bare lige den ned. 150.000 gange med 1 plus det her står i procent, så vi skal lave det om til per 100. Det vil sige, den, ligesom der står her, 0,04 opløftet efter 12 år. Så har han 240.154,83 øre. Og Simon er en sparekris og ikke skal bruge sine penge foreløbig. Han elsker nemlig renter, fordi hvem kan ikke lide gratis penge? Du skal hjælpe Simon med at finde ud af, hvornår hans penge er fordoblet. Okay. Ja. Det vi kigger på nu, det er, og det er fordoblet, tænker jeg, i forbindelse med de 150.000.
Vi vil gerne finde ud af, hvornår der står 300.000, så skulle være lige. Altså, jeg sætter lige tingene ind, som vil være det, hvis vi vil kigge på den her renteformel. Ja. Opløftet i, ja, det er jo så det, vi kalder X. Det ved vi ikke, hvad er. Den lette måde, det er, ja, netop, vi skal solve her, og så skriver vi komma X, og så det. Ja, det er lidt for let, synes jeg. Så det venter vi lidt med. Kigger på. I måden, man ligesom kunne sige, for at vi ved jo, det er 300.000 han vil have. Det er jo det dobbelte. Hvis vi kigger på udtrykkene og bare hvordan vi regner ligninger, hvis vi dividerer med de 150.000, altså det vi starter med at proppe ind på begge sider, så får vi det her til at være alene. Okay, og så vil det komme til at være 1 plus 0,0. 4 opløftet i x antal. Hvad kan vi så gøre her? Jo, det jeg nok vil tænke på, det var, at enten kan vi tage noget logaritme, og så bruge logaritmregnereglen i at trække en eksponent ud foran. Så nu har vi en ny opgave, som igen er den her rente koncept opgave idé. Det er, Lærke har indsat 25.000 på en konto med en fast årlig rente, som er procentvis. Efter 11 år med den rente, så står der 28.465 kroner på kontoen, udregnet den årlige rente. Hvis man lige går ind og kigger, så at finde renten, så tager vi den der renteformen, hvor vi har slut, hvor mange penge der står på kontoen, start, 1 plus rente, og så antal år. Den kan vi tage ved at dividere med K0 på begge sider, så fjerner vi det heroverfra, så kommer det til at se sådan her ud. De bytter lige sider rundt, det derfor det bliver lidt forvirret. De vil gerne have æret skal være hernede. Og så bagefter, så tager de og rykker n over til at få 1 over minus 1. Og til slut, det er derfor der kommer en minus 1, de trækker en minus 1 fra over på den her side. Så derfor har du kun r på den venstre side. Så hvis vi bruger det, at vi kan sige 28.465 over 25.000. Vi laver lige en parentes for lige. 1 over 11 år minus 1. Okay, det var et mærkeligt udtryk. Så har vi fået et udtryk, vi ikke rigtig kan bruge til noget. Vores lærer vil nok ikke være glad. Så kan vi trykke approximate, 5 cifre. Og så vil den renten være 1. Det her det er 0,01. Og de snakker om her i, det skal være en procentvise rente. Så vil jeg forvente, at de så lige vil have, at vi skal tage den her, og så gange med 100, for at få det lavet om til procent. Det der, det var den renten. Og det vil være 1,19%. Som er det, vi ligesom har fundet her. Så har vi Simon Juhl, han indtager 150.000 på en konto til en fast årlig rente på 4%. Hvor mange penge har han efter 12 år på kontoen? Det er lidt det klassiske. Vi tager lige og lukker den. Det er bare mest af alt mit Mabel. Jeg ikke tillade mig at lave de her afro-window. Så jeg kopierer bare lige den ned. 150.000 gange med 1
plus, der står i procent, så vi skal lave det om til per 100. Det vil sige, det er ligesom der står her, 0,04. Opløftet efter 12 år. Så har han 240.154,83 øre. Og Simon er en sparekris og ikke skal bruge sine penge foreløbig. Han elsker nemlig renter, fordi hvem kan ikke lide gratis penge? Du skal hjælpe Simon med at finde ud af, hvornår hans penge er fordoblet. Okay. Ja. Det vi kigger på nu, det er, og det er fordoblet, tænker jeg, i forbindelse med de 150.000. Vi vil gerne finde ud af, hvornår der står 300.000, så skulle være liv. Altså, jeg sætter lige tingene ind, som vil være det, hvis vi vil kigge på den her renteformel. Ja. Opløftet i, ja, det er jo så det, vi kalder X. Det ved vi ikke, hvad er. Den lette måde, det er, ja, netop, vi skal jo solve her, og så skriver vi komma X, og så det. Ja, det er lidt for let, synes jeg. Så det venter vi lidt med. Kigger på. I måden man ligesom kunne sige, for at vi ved jo, det er 300.000 han vil have. Det er jo det dobbelte. Hvis vi kigger på udtrykkene og bare hvordan vi regner ligninger, hvis vi dividerer med de 150.000, altså det vi starter med at proppe ind på begge sider, så får vi det her til at være alene. Okay, og så vil det komme til at være 1 plus 0,04 opløftet i x. Og så dermed at vi tager ln. Okay, jeg kører lige stepsene, som om det var en ligning. Fuck off. Så hvis vi tager ln her, den her del, og ln til hele det her, så kan vi rykke x ud foran, så der vil komme her. Sådan der. Og så er det jo egentlig lidt lige meget. Den inderste parentes. Og vi kunne jo også bare slutte de her to sammen, så der står det her. Så hvis vi dividerer med det her udtryk, så vil det forsvinde her og rykke sig herover. Jeg kan mærke, at lige pludselig det her er blevet til mig, der reducerer det her udtryk, eller isolerer. Og så kan vi fjerne det herovre. Så hvis vi bruger det her, så skulle vi gerne kunne få hvor meget lang tid. Lad os håbe på, det giver mening. Så 25 år. 25,5 år. Og så kan vi tjekke op med her. Fuck. Ja. Der står gang det her. Så vil jeg også lige se her. Det kan være, fordi Mabel ikke er så... der var den. Så er det samme. Det gjorde mig sgu lige nervøs. Ja, og så gør man egentlig bare det. Ciao.